Mjuk arbejder med online markedsføring, og vi fokuserer primært vores rådgivning på at skabe gode brugeroplevelser på vores kunders hjemmeside. Vidste du, at de fleste af os kun bruger 8 sekunder, når vi besøger din hjemmeside? Vi bruger 8 sekunder til at finde ud af, om hjemmesiden er noget værd, eller om vi skal hurtigt videre. Det betyder, at du har 8 sekunder til at levere det allermest essentielle budskab, eller 8 sekunder til at gøre dine læsere tilfredse. Det er lige præcis der, hvor Mjuk kan gå ind og hjælpe dig med at skabe den gode brugeroplevelse. Og nu vil jeg give dig 3 gode råd til, hvordan du kan komme i gang med det. For det første, så handler det om at finde ud af, hvilke sider på din hjemmeside, der giver allermest værdi, og så arbejde med de sider. Og for det andet, så handler det om at finde ud af de sider, der har størst værdi, hvordan gør du dem enkle i deres indhold, så vi hurtigt kan danne os et overblik om, hvad det egentlig er, dit budskab er. Og for det tredje, så skal du give os få valgmuligheder, så din hjemmeside ikke virker alt for uoverskuelig. Vil du gerne skabe en bedre brugeroplevelse på din hjemmeside, så gå ind på mjuk.dk og læs videre, hvordan du kommer i gang.